Ja, vi skulle lave en video om solsystemet. Og solsystemet kort, det er jo et meget mikroskopisk del af selve universet og selve vores galakse Mælkevejen. Og i vores lille video vil vi lægge fokus på vores planet Jorden og dens måne. Og så selve solsystemet i større perspektiv. Og så også hvad der ligesom driver solsystemet, altså solen. Centrummet af solsystemet. Vores planet, den hedder som sagt Jorden, og det er den tredje planet i solsystemet. Den er den eneste planet, som vi med sikkerhed ved, at der er liv på, og det skyldes de fysiske forhold på Jorden. Det er blandt andet det, at der er en meget stor mængde af flydende vand på Jorden, der gør det muligt, at der kan være liv på Jorden. 71% af Jordens overflade er dækket af vand. Og så har Jorden også en rigtig god temperatur og en meget stabil temperatur, som gør det muligt, at man kan leve på Jorden. Og så er det vores atmosfære på Jorden, der har den helt rigtige luftblanding af forskellige luftarter, som gør det muligt, at man kan leve på Jorden. Hvis man kigger ind i Jorden, så består den af rigtig mange lag. Inderst der er den indre kerne, som er fast og består af jern og nikkel. Uden på det, der er den flydende, eller den ydre kerne, som er flydende. Og udenom den, der kommer så en mere sejtflydende kappe, som består af mesosfæren, af stenosfæren og litosfæren. Udenom det igen, der har vi så skorpen. Og skorpen den er meget, meget tynd og består af kontinentalpladerne, og så består den af den laveste havbund. Varmen i jordens indre kommer 3 steder fra. Dels er der en masse restvarme fra jordens dannelse. Derudover der er der noget varme, der bliver afgivet fra nogle radioaktive processer inde i jordens kerne. Og sidst der er der noget størkningsvarme, som bliver afgivet i takt med, at jordens kerne den vokser, i og med at det ydre kerne, som egentlig er flydende, det størkner og bliver en del af den indre kerne. De radioaktive processer inde i jordens kerne, de fortæller os lidt om, hvordan jorden blev dannet. Jorden er ca. 5 milliarder år gammel og blev dannet ved hjælp af et supernova. Supernovaer afgiver nemlig de her radioaktive stoffer, og derfor kan man se på jordens kerne, at for 5 milliarder år siden cirka, der var der et supernova, som ramte den sky, som vores solsystem består af i dag. Som sagt, så består cirka 3/4 af jordens overflade af vand. Den gennemsnitlige havdybde er på 3,8 km, og indimellem alt det her hav, der ligger kontinenterne. Kontinenterne de ligger på de såkaldte kontinentalplader, som ligesom flyder langsomt rundt på den sejtflydende kappe, der er inde i jorden. Og det er blandt andet de her kontinentalplader, som danner jordskælv og vulkaner, når de støder ind i hinanden eller gnider sig op af hinanden. Jorden roterer rundt om sin egen akse. Det tager den 24 timer at rotere rundt om sig selv, og det er det, der skaber døgnrytmen på jorden. Det gør, at der på den ene side af jorden er dag, mens der på den anden side af jorden er nat. Henholdsvis den side, der er mod solen og væk fra solen. Samtidig med så hælder jorden cirka 22 grader i forhold til, hvis den stod vinkelret på solen, hvilket skaber årstiderne. Det tager nemlig jorden 365 en kvart dag at rotere rundt om solen, og det gør så, at når jorden er på den ene side af solen, vil der være vinter på den ene pol og sommer på den anden pol. Mens når den så kommer over på den anden side af solen, er det så modsat. Skal jeg sige mere om det? Det skal du ikke, nej. Ja, jeg vil fortælle dig om månen, og til forskel fra andre planeter i vores solsystem, så har vi kun én måne. Månen ligger
virker cirka fra en afstand fra jorden på 384.000 km. Og månen er faktisk tilnærmelsesvis stor i forhold til moderplaneten, i forhold til mange andre måner. Den er cirka, eller dens diameter er cirka en fjerdedel af jordens, hvilket gør, at den kan betragtes næsten som en dobbeltplanet sammen med jorden. Månen, i forhold til jorden, så har den ikke nogen atmosfære, og det skyldes egentlig den størrelse. Den kan virkelig ikke bare holde på en atmosfære, fordi den er så lille, som den er. Månen har også andre funktioner. Hvad kan man sige funktioner, men den har andre ting, den påvirker jorden med, blandt andet dens tyngdekraft, som blandt andet gør, at vi får tidevand, eller højere lavvand på jorden. Så lyser den også ved hjælp af sollys, lyser den også lidt jorden op om natten, kan man sige. Ja, ligesom jorden drejer rundt om solen, så drejer månen også rundt om jorden. Og den drejer også rundt om sig selv, månen. Men det, der er specielt ved det, at den drejer rundt om sig selv, det er, at den faktisk gør det med samme, hvad kan man sige, frekvens, som den drejer rundt om jorden. Det vil sige, at vi altid får samme side at se fra jorden. Man har været lidt i tvivl om, hvordan månen blev dannet, og da den første månelanding var sket, tog man nogle prøver med hjem, og der fandt man så ud af, at månen faktisk var en del af jorden og en anden planet, efter at der var sket et sammenstød, kort efter at jorden var blevet dannet. Som sagt, så drejer månen jo rundt om jorden, og det gør den cirka på 28 dage. Man betragter det som en måned på en måde. Men man siger også, at månen har forskellige faser i løbet af måneden. Og det kommer an på, eller det går ud på, at solen ligesom oplyser månen, og de faser, det er ligesom hvor meget månen er oplyst set fra jorden. Man kan for eksempel tage en del af måneden, eller på et tidspunkt i måneden, der vil månen stå, hvad kan man sige, mod solen, og derfor vil solen kun oplyse den side af månen, som vi ikke kan se. Derfor vil månen faktisk næsten være helt forsvundet for os, eller for vores øje. På den anden side vil den på den anden side af måneden være næsten helt oplyst, eller helt oplyst, kaldes vi fuldmåne, fordi at der er ikke rigtig noget, der skygger for solens lys til at ramme månen. Hvis vi bevæger os væk fra jorden og månen, så kan man se, at hele solsystemet består af 8 planeter. De er delt op i 2 grupper, som både kaldes det indre solsystem og det ydre solsystem, men også kaldes grupperne stenplaneter og gasplaneter. De første 4 planeter består af Merkur, Venus, Jorden og Mars, og de 4 yderste planeter består af Jupiter, Saturn, Uranus og Neptun. Imellem de her 2 grupper af planeter, der er der et asteroidebælte, som består af mange tusind små asteroider. Og man mener, at grunden til, at det er så opdelt med de 4 stenplaneter og de 4 gasplaneter, det skyldes, at i solens skabelse, der er den her kraft, der skubbede alle de her stoffer væk fra den her kerne, der eksploderede, da solen blev skabt. Der skubbede det alle de lette stoffer længst væk, som så skabte de her 4 gasplaneter, mens at de tungere stoffer, som de 4 stenplaneter består af, de blev tættere på solen. Udover stenplaneter og gasplaneter har vi også en tredje gruppe, som vi kalder for dværgplaneter. Deriblandt har vi planeten Pluto, som man tidligere mente var en planet, altså den 9. planet i vores solsystem. Men nu tilhører den så gruppen dværgplaneter, sammen med blandt andet den dværgplanet, der hedder Eris, som også ligger i vores solsystem. Og man mener, at der højst sandsynligt findes flere dværgplaneter langt ude i vores solsystem. Udover planeter og dværgplaneter ser man også tit kometer i vores solsystem. Kometer, det er store klumper af is,
forskellige frosne luftarter, som en gang imellem passerer ind i vores solsystem. Og oftest så bliver de slynget omkring solen, fordi den tiltrækker med så stor tyngdekraft, og bliver så sendt afsted igen i en ny retning. Derudover så ser man dem tit have en lang hale, hvis man kan se dem på himlen. Og det skyldes, at når de kommer for tæt på solen, så begynder de her frosne gasser at smelte og fordampe, hvilket danner den her hale, som ses. Solen er stjernen, der ligger i midten af vores solsystem, som alt kredser om. Og solen har en anslået alder på ca. 4,6 milliarder år. Den er anslået, den er rimelig præcis. Og solen består cirka af 3/4 hydrogen og 1/4 helium. Og i solens kerne, som er meget varm, er der cirka 15 millioner grader Celsius varm, kan man sige. Ja. I den her sol, der har en radius på 696.000 km, der sker en del fusionsprocesser, som er det, der ligesom får solen til at holde sig varm og får varmen til at fortsætte. Det der sker, det er, at hydrogenen smelter sammen og skaber helium. Og det er ved den her proces, at der kommer varme ud, eller at varme bliver skabt. Det er også derfor, at 25% af solen består af helium nu, og når alt hydrogen ligesom er blevet omsat til helium, vil der ikke rigtig være mere varme tilbage, og det er også derfor, man snakker om, at solen har, hvad kan man sige, en udløbsdato. Jorden ligger i en meget passende og behagelig afstand fra solen på ca. 150 millioner kilometer, og det gør, at vi kan nyde godt af solens varme, uden at vi bliver fuldstændig forbrændt. Men stadigvæk, så den stråling, det lys, som solen udsender, kan godt være farligt for os på jorden, også levende skabninger på jorden. Vores atmosfære, eller vores magnetfelt, beskytter os i en vis grad, men UV-strålingen fra solen kan også godt beskadige vores hud til dels, og også vores øjne. Så derfor er det så vigtigt, at vi bruger kasket om sommeren, som den her, eller også at vi tager et par fine solbriller på, som beskytter vores øjne, så vi sådan ikke får beskadiget vores lemmer, hvis I forstår, hvad jeg mener.